Hvordan man drikker en sodavand. Hvordan man ikke drikker en sodavand. Satans! Hvordan man tager selfie. Hvordan man ikke tager selfie. Hvordan man spiller PS4. Hvordan man ikke spiller PS4. Skru nu! Skru! Hvordan man sover. Hvordan man ikke sover. Hvordan man børster tænder. Hvordan man ikke børster tænder. Fraklip. Fucking næste. Fuck. Spildt. Satans. Fuck. Stop der. Er det okay? Fuck. En død. Lort. Fuck. Lort. Jeg skal ikke bare spille her, hvor der er sort skærm og sådan noget. Det er sådan, måske også. Jo. Og bare spille sort skærm, ikke også? Hvad laver du, Fifi? Fifi? Jeg tænker sådan, hvordan man ikke børster tænder, så gør sådan, så børster man ikke tænder overalt. Og så børster bare normalt tænder, hvordan man gør. Ja. Fuck, de kilder. Fuck. Ej, det kan jeg ikke lade med. Hej, tak fordi I så med denne gang. Jeg vil meget gerne række video, hvis I gerne vil have flere af dem her. Og subscribe, abonnere. Det er nok det samme, tror jeg. Skriv en kommentar til nogle andre videoer. Ses. Godt, vi ses. Væk med hunden. Ses. Husk at følge os på Instagram. Vi hedder Mark, den der bundestreg, MS12 og Rasmus Mathisen.